Godmorgen. Et af de spørgsmål, jeg ofte får, det er, jamen, hvad laver du så i Frankrig, Nadia? Og det vil jeg så prøve at give et lille indblik i nu. En sjov historie, som egentlig giver et meget godt billede af det, det er, at den første vandpolokamp, som jeg nogensinde så Emil spille, der var jeg 18 år, og jeg havde lige afbrudt min jordomrejse for at flytte ned til Emil. Efter den kamp, der kommer hans træner over til mig og siger, jeg hører, du flyttede ind. Din opgave nu, det er at sørge for, at Emil han får spist ordentligt, at han får restitueret, og at han kan performe. Ikke noget drama. Og så gik jeg. Og så stod jeg tilbage og var sådan lidt paf og tænkte, på den ene side tænkte jeg, what? Og på den anden side, der var jeg sådan lidt, det klarer jeg da. Set tilbage kan det godt virke sådan lidt voldsomt, at han kom over og sagde det. Men han lærte mig faktisk også en enormt vigtig lektie. For når man er sammen med en professionel atlet, så vælger man også, at atleten og sporten er første prioritet. Man er ikke to om husholdningen. Det er mere sådan en 80-20 fordeling. Og man skal acceptere, at man er alene i hvert fald halvdelen af weekenderne, når der er udekampe og når der er træningslejre og alt muligt andet. Man er alene til familiesammenkomster. Han var for eksempel ikke med til min mors bryllup og sådan noget ting. Fordi at man kan ikke bare få fri, når man har sådan et arbejde som atlet. Altså, du kan ikke bare tage fri. Så man skal acceptere det der med, at man er meget alene, og at der er nogle ting, som man bliver nødt til at klare selv. Jeg får sådan en seddel fra Nikkos skole. Og jeg ved ikke, hvad der står. Så nu skal jeg lige ind på min ordbog her. Det er noget, jeg skal skrive under på. Det er sådan ulempen ved at være udlænding. Det er, jeg kan simpelthen ikke. Jeg ved ikke, hvad det er. Så er det godt, vi har Google. Og så tilbage til det, som træneren han sagde, fordi det han sagde den dag var faktisk essensen af det liv, som jeg trådte ind i, uden jeg selv vidste. Og det har taget mig rigtig lang tid at forstå og acceptere. Den bedste måde, jeg kunne støtte Emil på, det var, at jeg lagde mine egne ambitioner til side for en stund, for at støtte ham i det her, fordi det krævede det. Det krævede også at finde mening i en hverdag, hvor at alt handlede om ham og om sporten, fordi det er ikke for alle. Og det skal man være villig til, at sætte sig selv en lille smule til side i en periode. Emil lægger sig over. Så nu har jeg mega travlt, fordi jeg skal hente børnene, de er fri om 5 minutter. Kom nu! Man kan sige, som sportsmand har man kun et vist antal år til at gøre karriere i, fordi kroppen er kun fysisk i stand til at udøve den sport, som man nu har valgt, et vist antal år. Så derfor synes jeg også, at det var lidt forkert, hvis jeg skulle komme fra sidelinjen og knuse den drøm, som Emil har arbejdet på hele hans liv. Han har nok knoklet for at blive det her hele hans liv. Hvem er jeg så til at komme ind, når han har gang i en rigtig god karriere, og så sætte en kæp i hjulet for den ambition, som han har arbejdet på hele livet? Det har jeg ikke lyst til, og derfor så gør vi det her, som vi gør nu. Skal børnene til i seng? Og det er min opgave. Jeg vil lige ved at tegne en aftentegning. Og Nicolas har lige læst bog. Klar til at gå i seng. Og Emil har sat sig herud med et glas vin. Så er rollefordelingen ligesom klaret. Når man flytter til udlandet, så er det rigtig hårdt. Og der er rigtig mange ting, som man skal sætte sig ind i form af registreringer og bopæl og adresser og hvordan systemet virker. Der er nogle skattepapirer. Der er rigtig mange ting. Og når man så ovenikøbet har børn med, så skal du også til at sætte dig ind i, hvordan skolesystemet fungerer. Og så kommer der jo også børnenes trivsel. Og netop deres trivsel, det er alfa og omega for, at Emil han kan performe. Fordi Emil performer bedst, hvis der er ro og orden i husholdningen. Og det er der kun, hvis børnene de trives. Så derfor så er det enormt vigtigt, at børnene trives. Vi har prøvet at flytte til udlandet af 2 omgange med børnene, og begge gange har det taget cirka 6 måneder for dem at begynde at trives i skolen. Og så et af trivslen med noget andet er også savnet. De har ikke selv valgt, at vi skulle flytte væk fra familie og fra venner og fra børnehaver og fra skoler. Alt hvad de nogensinde har kendt. Det er en beslutning, vi har truffet for dem at hive dem ud af det. Så det er helt naturligt, at der kommer en eller anden form for reaktion,
Og det er sådan nogle faser, man går igennem, at der er noget, for det første er der noget frustration, der er måske noget forvirring, der er noget savn, der er noget vrede over, at vi har truffet den her beslutning. Så at komme igennem det og støtte dem i den proces er fuldstændig essentielt for, at de kan trives. Og det er så også derfor, at vi har valgt, at min primære opgave skulle være at håndtere børnene og husholdningen, sådan så Emil han kunne koncentrere sig om at tænke på sin træning og sin performance og sin restituering. Og man kan sige, at hvis jeg skulle gå ud og have et fuldtidsarbejde, så kunne vi ikke længere have en fordeling, der hed 80-20. Så bliver man nødt til at have en fordeling, der hed 50-50. Og det kan jeg simpelthen ikke lade sig gøre, fordi Emil han kan ikke bare tage fri, hvis ungerne er syge, eller hvis de bliver ringet hjem fra skole. Eller sådan. Så fungerer det bare ikke i sport. Altså du kan ikke bare tage en fridag. Så ja, Emil tjener pengene, men han vil aldrig kunne få den kontrakt, som han har, hvis ikke han performer, som han gør. Og han vil aldrig kunne performe, som han gør, hvis ikke at jeg tog mig af husholdningen og stillede mig 100% til rådighed for børnene. Jeg er sikker på, at jeg er parat. Ja, du er parat, skat. Men det er fordi, du er blevet så dygtig, og så tænker de, at du godt kan den næste klasse også. Bliver du mere og mere okay nu? Ja, jeg er stadig lidt nervøs. Jeg får også nogle af mine gamle venner med. Hvor spændende. Er jeg glad, her? Det kan jeg godt forstå, skat. Du skal gå i første klasse. Ja! Når det så er sagt, så er Emil faktisk super god til at være der i det omfang, han kan. Så på den måde er det ikke fordi, jeg står 100% alene med det. Og jeg føler mig ikke alene i det overhovedet. Emil hjælper virkelig, når han kan. Men der er en klar rollefordeling, og det er noget, som vi begge to har sagt ja til. Og det er også en af præmisserne for, at vi kan have den livsstil, som vi har. Je demande une question à Nicolas, et après Nicolas, il demande une question à toi. Et après toi, tu demandes une question à moi. Så derfor ofte nogle gange, når I ser nogle af de andre videoer, jeg har lavet, hvor det er bare mig og børnene, der er afsted. Det er simpelthen fordi, Emil har ikke fri som sådan. Altså, så det er meget mig og børnene. Når børnene har skolefri, jamen, så kører jeg afsted med dem på ferie alene, fordi Emil har ikke fri. Der er vej! Jeg går derom. Tak, fordi du lige sagde det, så ved jeg det til næste gang. Og en af de andre opgaver, som jeg også har hernede, jamen det er jo også at lære børn at læse og skrive på dansk. Rose. Rose. Ja, hvad er det? Ja, flot. Altså en af de ting, som jeg også har valgt, det er jo, at børnene kommer hjem fra skole og spiser frokost, når de har frokostpause. Det har vi valgt, dels fordi vi synes, det er super hyggeligt, og vi ved, hvad de får at spise, men også fordi, at når man går i en anden skole i et nyt land med et andet sprog, så tager det også enormt meget energi. Og derfor så synes vi, det var rimelig vigtigt at at give dem den her mentale pause midt på dagen. Så faldt jeg, og så var der nogen, der var i hjørnet, hvor jeg bare faldt ligget. Og så var der, så skulle du til at tage bolden på jorden, men så ramte de mit øje. Var du okay? Ja, det var ikke så godt se med det. Må jeg have noget god mad så? Så heldig man kan være! Fandt du ikke til? Du fandt også en forleden dag? Ja! Var du god? Jeg har mange kasketter, men jeg er faktisk også rigtig taknemmelig for, at jeg er i en position, hvor jeg kan have så meget tid med mine børn, mens de sådan er forholdsvis små stadigvæk. Hvor vi er om 1 år eller 2, det ved jeg ikke. Men lige nu, der er det her, vi er. Og Tullehøn? Der kommer mere og mere luft til, at der og plads til, at jeg også kan lave lidt for mig selv en gang imellem. Hver dag så arbejder jeg på at blive bedre til at tage billeder og lave video og fortælle historier. Der er også en anden ting i det. Emil har lovet mig, at når vi er færdige med det her franske eventyr, så skal vi ud og genoptage den jordomrejse, som jeg afbrød for at flytte ind hos ham som 18-årig. Og jeg har et håb om at ønske om at blive, eller en ambition er det jo, har en ambition om at blive rigtig dygtig til at tage billeder og videoer, sådan så jeg kan dokumentere den tur rigtig godt, og så vi har nogle rigtig gode minder fra den tur. Så det er noget, jeg ser super meget frem til, og noget, som jeg arbejder på hver dag for at blive bedre til. Jeg har 2 timer, og det er ikke nok. Skal de bruge lidt mere? Bonjour. Ja, så det var lidt om, hvad jeg laver hernede. Så nej, jeg kan ikke bare gå ud og få et fuldtidsarbejde, fordi at det er virkelig vigtigt, at jeg står 100% til rådighed for børnene. Det er noget, som vi har valgt at prioritere.
Og det er sådan en cyklus, der hænger sammen. Fordi hvis familien skal performe, så skal familien trives, og familien kan ikke trives, hvis ikke børnene trives, og børnene kan ikke rigtig trives, hvis ikke jeg står 100% til rådighed. Så det er bare sådan en cyklus, der hænger sammen, og som er nødvendigt for, at vi har det, som vi har det hernede. Men vi har det godt, og vi er rigtig glade for at være her. Og det tror jeg faktisk var alt for i dag. Så hej, og vi ses forhåbentlig næste søndag. Prøv at se det kæmpe træ i baggrunden. Ja, det er mega stort, det der træ der. Ja. Lige mellem husene. Ja. Wow!